Klimakrisen har stigende betydning for vores liv på jorden, og kræver derfor her og nu handling på mange planer. Landbrugsproduktionen og vores valg af fødevarer har stor betydning for vores muligheder for at reducere emission af klimagasser. Mange nye proteinrige afgrøder er på vej ind i den danske landbrugsproduktion, og vil på sigt kunne medvirke til en reduktion af animalske fødevarer, i det ernæringsmæssigt indeholder en balanceret aminosyresammensætning. Der mangler dog en etablering af et marked, en stabil efterspørgsel og lødige produkter, før landmænd vil kaste sig ud i en produktion. Formålet med projektet er at udvikle en række nye plantebaserede fødevarer med høj ernæringsmæssig kvalitet, attraktiv smag og kan i dag produceres i Danmark. Det drejer sig om quinoa, linse og kikært og en række andre højværdige proteinafgrøder. Før de kan få fodfæste på markedet, kræves det et udviklingsarbejde, der viderefører de gode idéer til attraktive produkter. Her kommer et lille uddrag af, hvad deltagerne kan bidrage med og deres forventninger til projektet. Jeg har selvfølgelig meget store forventninger til, at vi kan placeres lige i centrum af fremtiden for landbrug og fødevarer i Danmark og resten af verden. Det, der er virkelig interessant for os, det er jo, at vi har en masse krav til, hvad det skal kunne, for at det er noget, vi vil kunne anvende. Til gengæld vil vi så kunne anvende ret meget. Så kan man sige, at det, der egentlig forurener, det er det der med, når det går igennem flere led. Så det hele handler jo bund og grund om, at vi skal til at spise af første led af fødekæden. Min rolle i det her, det vil så være med min baggrund som kok og lave nogle opskriftsudvikling på det her og bistå i processen henvendt mod detailhandel. Ja, det der kan være vores rolle, det er for eksempel at være med til at definere nogle gode kvalitetsstandarder for, hvad er det for en type råvarer, vi har brug for at det bliver en kvalitetsoplevelse hele vejen rundt. Så jeg er sådan en, der har nogle ressourcer til at sige, lad os holde møde her, eller altså ikke, og økonomien er i orden nu og sådan ting. Så derfor synes jeg, det er spændende med nye produkter. Og, ja. Der er mange, der har udfordringer med at komme i gang med at bruge det, selvom det er sådan set, behøver ikke være så vanvittigt kompliceret. Vi bruger faktisk mere eller mindre på samme måde som kød. Men det at få udviklet nogle flere opskrifter, lavet noget mad med det, det er fedt. Det er det, vores studerende kan sådan med opskrifter. Vi kan lave sensoriske test, vi kan lave litteratursøgninger. Vi har et kæmpe bibliotek bag ved os også, så vi kan gøre noget specifikt omkring. Det kan være nogle aminosyre sammensætninger, eller hvad vi nu kan sådan dyrke ned i litteratur, med videnskabelig litteratur. Vi har haft mange projekter, som omhandler fødevarer i den ene eller anden form, så det er helt sikkert en interessant dagsorden. Vi er med til at skabe nogle spændende, innovative løsninger, som vi også får testet af, så at vejen til markedet ofte bliver kortere. Vi er sikre på, at den innovation, der skabes, den er markedsdrevet og faktisk taler ind i et behov, der er i virkeligheden. På den måde så gør det nemmere for alle, og vi sikrer, at det bliver succesfuldt.